Vi vil ikke strække den meget længere, piger og drenge. Vi skal til at have fundet en vinder, og jeg vil lige bede jer om en sidste gang at kigge på jeres lykkenummer, I har på maven. The Voice tager til DERBCON i LA med 5 Seconds of Summer. Videos that you guys sent in, thank you so much for doing that, and we thought we'd actually pick the winner, so the winner is 75. Wait, I don't like 75. You don't like 75? No, 75. 75, okay. See you at DERBCON. Vinderen er nummer 75. Må jeg lige høre, hvad du hedder? Emilie. Du er vinderen af rejsen til LA for at opleve DERBCON med 5 Seconds of Summer. Stort tillykke. Husk, at alle sammen er stort værdsæt. Vil I være sød og vise for hånden? Ja, det er helt ubeskriveligt. Jeg tror slet ikke, jeg kommer til at forstå det, før jeg faktisk er der. Hvor lang tid har du fulgt de her drenge her? Et halvt år. Nu går turen jo snart til LA for at opleve det her DERBCON her. Ja. Hvordan tror I, det kommer til at blive? Det er helt vildt. Ej, jeg fatter det slet ikke til at forstå. Nej.